roser. Jeg roser Alvin. Jeg roser ham for, at jeg vil ikke have gjort det. Der kommer en båd. Hop. Ja. Yes. Han har overhovedet ikke fattet, hvorfor vi grinede af ham. Han så var sådan, ja, hvor er det sjovt, vi kommer i en båd. Rasmus, vent lidt, der kommer en turistbus. Nu! Klar? Yes! Alvin! Yes! Genialt! Kan du komme op? Kom.